Jammerbugt Kommune indrømmer nu at have begået for mange fejl i sager om anbringelser af børn uden for hjemmet. Det er en stikprøveundersøgelse, der viser, at der er begået fejl i 11 ud af 14 anbringelsessager i Jammerbugt Kommune. Området administreres ikke hensigtsmæssigt og betryggende, står der i revisionsrapporten, og ekspert i anbringelsessager Karin Kildedal er enig. Jamen det er alvorligt. Det er meget alvorligt. I bund og grund er det jo nok, at vi har haft for mange sager til for få sagsbehandlere. Og det er jo en kombination af, at der har været sygdom, der har været skift i altså der har været forskellige antal ene år. I 9 sager er der blandt andet ikke lavet handleplaner for de anbragte børn. Det kan få de konsekvenser, at børnene bliver anbragt et forkert sted, eller simpelthen får en forkert hjælp. Jammerbugt Kommune har ansat 2 nye socialrådgivere for at komme problemerne til livs.